Min mor har været utrolig god til at sige til mig, så du hvor glad mormor blev, når du sagde sådan der til hende. Lad du mærke til, at det var rigtig godt, du gik hen og hilste på din morfar. Han smilte, fordi han så, at du var høflig. Så den der positive, konstante bekræftelse og anerkendelse i, når du gør noget godt, så bliver folk glade. På en eller anden måde, så når jeg hører på din historie, så lyder det som om, du har fået den anden. Du har gjort noget skidt, så er der i hvert fald nogen, der har reageret. I stedet for, at de har reageret på, at du har gjort noget positivt. Og det er også der, den ligger, at hvis man reagerer på noget, der er negativt, så får du i hvert fald den der følelse med, okay, han så mig i det mindste. Det kan godt være, at du skriver til mig, at din en kriminel, men du har svaret mig. Du har vist en eller anden form for opmærksomhed til mig, som jeg aldrig rigtig har fået.